gospel for you, et folk er på rejse mod det himmelske hjem. Vi som er født på ny er på rejse mod vort rette hjem. I Hebræer 12:22-24 står der, at vi er kommet til et bjerg, som hedder Sion. Vi er på vej opad og ikke som mange mener nedad, op mod toppen af dette bjerg. På toppen venter vort nye Jerusalem og en menighed af første fødte. Da vi blev fødte på ny. Jo F3 blev vi Guds første fødte, fordi Jesus er Guds første fødte, er vi det også. Vi er indpodet på Jesu vintræ, samme vintræ som Israel er på, og sat med ham i det himmelske. V23, og når vi når til fuldendelse, når toppen er Sions bjerg, der er vi hjemme og er, V24, for evigt sammen med Jesus, vores nye pagts mellemmand. Nok kan rejsen være besværlig for os. Men Herren går med sit folk. Vi er et folk, et frigjort folk, der hører Herren til. Vejen op ad dette hellige bjerge er stenet, vi snubler. Vi falder, vi sveder i solen, og fjenden angriber os fra siderne. Men holder vi os nær til Herren Jesus og går på hans stier opad og ikke nedad, så kommer vi frelst hjem. Har hånd du lagt på Herrens plov, da se dig ej tilbage. Vi har kun en vej, Jesus, som er fremad og opad. Esjas 58, så længe vi er på rejsen og er her, har vi kun en opgave. Det er som apostle at få andre med på vores rejse. Vi er kaldt til at vidne og fiske mennesker. Det er ikke nok, vi bare selv er glade og tilfredse med at være med i folkevandringen op ad bjerget. Vi er på bud at gøre alt, hvad der står i vores magt for at vinde menneskesjæle. Det er alt for mange huller i flokken på vej opad og hjem. Gå ud i din verden og forkynd evangeliet til andre sjæles frelse, tag dem i hånden og før dem med ind i flokken på vej hjem. Det er ikke kun ord, men dine praktiske gerninger, der vinder folk tilbage til Gud Herren i kraft af Jesus i dig, tænk os på. På grund af Jesu blod har vi nu frimodighed til at gå lige ind i det allerhelligste. Vi er renset fra al uretfærdighed og synd. Romer brevet 8 bekræfter det. Vi er rene, lige som Jesus selv er ren. Og når vi er kommet hjem, får vi en ny ren hvid klædning. Vi har, ufortjent uden det kostede os noget, men Jesus alt, fået frelsens gave i eje. Skulle vi så ikke kunne give det ud og få andre med os? Skal vi stå tomhændet, når vi kommer hjem? Hvad skal Gud lønne os for, om vi ikke gider arbejde for Jesus, hans søns rige? Den kamp, vi kæmper, er ikke mod mennesker, men mod magter og myndigheder. Efes 6. Vi er kaldet ud af mørket ind i Guds lys, for at vi kan lyse for de, der endnu er i mørket. Vi er Guds ambassadører, udsendt med frelsens og forligelsens budskab, ikke bare i ord, men i høj grad i gerning. Tænk lige på. Havde du været på vej op ad bjerget, om ikke der var nogen, der tog dig i hånden og førte dig til Kristus og vidnede for dig? Hvor mon du var undervejs hen, om ikke nogen satte sit liv til for din frelses skyld? Brug dine evner, lad Gud omforme dig og dit liv, så du bliver menneske fisker, der ikke bare beholder det til for dig selv. Amen.